Hodja løb gennem byen, og han standsede først, da han kom til en høj mur bag byen, hvor ingen kunne se ham. Med rystende hænder rullede han tæppet ud på jorden, og først nu så han, hvor kønt det var. Da det lå rullet sammen i Alfasers lille støvede butik, lignede det bare et hvert andet gammelt tæppe. Men som det nu lå der i solen, glødede det i dybe røde farver, næsten som ild. Øj, mand, sagde Hodja til sig selv. Det er smadderspændende. Han tørrede sine snabelsko af og stillede sig forsigtigt på tæppet. Så så han sig om til alle sider, og da han var sikker på, at ingen så ham, råbte han. Flyv, tæppe! Og tæppet for til værs med et sus. Det gik så hurtigt, at Hodja rullede af og trillede et langt stykke hen ad jorden. Forskrækket sprang han op og skreg. Hold for pokker! Tæppet, der allerede var noget godt stykke op i luften, standsede med det samme. Og der blev det hængende. Det så næsten ud, som om det hang og lå af ham. Ned med dig, råbte Hodja, og det er en fart. Og med det samme sank tæppet ned. Men ikke ned til Hodja. Nej. Stille og roligt sank det røde tæppe ned på taget af et hus. Hodjas hjerte hoppede et par gange, og han blev kold af skræk. Uha, tænkte han. Hvordan skal jeg nu få fat i det igen? Han løb hen til huset. Det var et stort lukket hus, og højt. Så højt, at den bitte knæk, som Hodja måtte have fat i en stige for at nå op til toppen og få det. Hodja stod og så op mod taget, og var nær ved at tude af ævelse. I det samme stak en kone hovedet ud af det lille vindue og råbte. Skrub af, knægt! Vi vil ikke have gadedrenge løbende her! Og da Hodja ikke flyttede sig lige med det samme, kylede den vrede kone en krukke efter ham. Hun er farlig, tænkte Hodja. Jeg må hellere gemme mig lidt. Han listede rundt om huset og skjulte sig i en port på den anden side. Det var en lang, mørk port, som endte i en lille gård. Hodja kunne høre en hest skrabe mod brostenene derinde. Hør, tænkte han. Måske er der noget inde i den gård, jeg kan bruge. Han listede forsigtigt gennem porten og kiggede ind i gården. Det var en lille brolagt gårdsplads, fuld af gamle lædersække og tomme vinsønder, og midt i gården stod hesten. Hodja stirrede på den. Ikke fordi den der var noget mærkeligt ved den, den lignede som en alle andre heste. Men der var bundet noget last til dens ene side, som fik Hodja til at trække vejret hurtigere. Det var en stige. En lang, dejlig stige. Øj, tænkte Hodja. Jeg er heldig i dag. Det er lige netop sådan en stige, jeg har brug for. Men den er vist alt for tung for sådan en lille fyr som mig. Der var stille i gården. Den eneste lyd, der hørtes, var hestens skraben med hoven mod brostenene. Gården er tom, tænkte Hodja. Der er ingen mennesker derinde. Jeg tror alligevel, at jeg vil prøve, om jeg kan løfte stigen ned fra hesten. Han sneg sig ind i gården, men lige netop som han nåede hen til hesten, blev en dør lukket op, og en snavset mand med lange sorte skægstubbe kom grøntende ud. Hodja var nær trimlet om kul af forskrækkelse. Hør! Brummede den snavset fyr og gik hen mod Hodja. Hvad skal det her betyde? Det ved jeg ikke, stammede Hodja og var klar til at stikke af gennem porten. Nej, det tænkte jeg nok, grøntede manden ejet. Her kommer man slæbende med en stige langvejs fra, for en usel lille betaling, og så er der ikke en sjæl i huset, der aner, hvor den rødne stige skal stå. Han så rasende på Hodja med røde øjne. Men Hodja var pludselig ikke det mindste bange mere. Ha, tænkte han for noget. Den mand er lastdrager. Han hører slet ikke til her i huset, og det er slet ikke mig, han er gal på. Og nu ved jeg lige bestemt, hvordan jeg kommer op på taget af huset. Hør, sagde han til lastdrageren. Jeg ved godt, hvor den stige skal stå. Ja, brummede lastdrageren og kræssede sig i skægstubbene. Endelig et fornuftigt menneske. Og hvor skal jeg sætte den, om jeg må spørge? Deromme, sagde Hodja og pegede. Gå gennem porten om på den anden side af huset, hvor der er et lille vindue. Lastdrageren gjorde, som Hodja sagde. Han løftede den lange, tunge stige ned fra hesten og bar den stønnende gennem porten om på den anden side af huset, hvor det lille vindue sad. Godt, jeg ikke selv skulle have båret den, tænkte Hodja og gned sig for noget i hænderne. Så ville jeg have været mindst et år om det, så tung som den er. Lastdrageren stillede stigen fra sig ved muren og børstede sin trøje af. Så, sagde han. Er det ikke godt? Hodja begyndte at klatre op ad stigen, så hurtigt han kunne. Men han var ikke noget mere end 6 trin op, før konen stak hovedet ud af vinduet og vrælede. Hvad i alverden skal det her betyde? Uha, tænkte Hodja og røg et par trin højere op. Det bliver værre og værre, det her.
og så klatrede han videre, som om djævlen var i hælene på ham. Hør, de dernede, skreg konen til lastdragen. Hvad bilder de dem ind? Hvad skal den væmmelige stige stå herfor? Nå, sagde lastdragen, og måbede så både konen og Hodja kunne se ham langt ned i halsen. Den unge herre sagde, at stigen skulle stå her. Den unge herre, skreg konen. Er det den lille gadedreng, de taler om? Kan de se, at de kommer op og henter ham ned, og det med det vundt? Nå, så har han lavet sket med os, fru, væsede lastdragen og skuglede ondt op mod Hodja. Der nu var noget halvvejs op ad stigen. Nå, så det har han. Ja, så skal jeg få fat på den ægle lille stodder og dreje halsen om på ham. Og mens konen blev ved med at skælde og smælde i vinduet, klatrede lastdragen ejet og væsen efter Hodja. Hodja var i mellemtiden nået næsten op til taget, men lastdragen, der jo havde meget længere ben end han, klatrede hurtigt til værs. Og da Hodja nåede kanten af taget, var lastdragen lige hælende på ham. De skal nok få fat på ham, hylede konen, der var ved at falde ud af vinduet for at se, hvad der skete. Han kan nemlig ikke komme væk fra taget igen. Ha, tænkte Hodja. Nå, så det tror du ikke. Han sprang ind på det flade tag. Tæppet lå, som det skulle, lige foran ham og glødede i sol med sine mørke, røde farver. Hodja kastede sig over det, klamrede sig til det med både arme og ben, og lige netop i det øjeblik lastdragen stak næsen op over tagets kant, skreg Hodja. Flyv! Og denne gang blev Hodja hængende. Lydløst som en stor rød fugl, strøg han bort lige for næsen af lastdragen. Gø, kvikkede lastdragen og klamrede sig til stigen. Gø. Og hvis Hodja ikke havde haft så travlt med og klamrede sig til det røde tæppe, ville han have set, at lastdragens ansigt blev hvidt som et lagen. De snavsede skægestubbe strittede som pikkene på et forskrækket pindsvin, og de røde øjne var ved at trille ud af hans hoved. Får du fat i ham, de der? Rælede konen ned fra vinduet. Hvad venter de dog på, mand? Men lastdragen svarede hende slet ikke. I stedet kurede han ned af stigen, og mens konen måbende kiggede efter ham, styrtede han hylende bort fra huset og forsvandt i de smalle gaders mørke sky. Men højt oppe over byens tage svævede Hodja lykkeligt afsted. Det var et vidunderligt tæppe, gamle elfaser havde givet ham. Når han sagde, flyv ned, tæppe, så dykkede det røde tæppe ned i store bløde dyk, og når han sagde, flyv op, tæppe, så fløj tæppet til vejr som en raket. Han drejede til højre deroppe og til venstre, og han fløj lige ud, og han fløj så stærkt, at vinden peb ham i ørerne, og håret var ved at blive revet af hovedet på ham. Han fløj langsomt og duede afsted gennem luften, som havde han ligget på en tømmerflåde på en stille skovsø. Hele dagen fløj han rundt derop. Han så ned på byen, der var en lille bitte, og på folkene, der lignede små sorte biler, på den grumsede flod, der lignede en bæk. Og først da solen gik ned, fløj han hjem. Han landede stille og blødt på sin fars hus og lagde sig til at sove på det glødende røde tæppe med en stor klump fryd inde i maven.